Martin P. Ja. Der er sidste kamp i morgen. Hvad skal du lave i ferien? Jeg rejser 14 dage til Spanien på tirsdag, så det bliver min ferie i år. Ja. Sidste kamp i morgen i Parken. Hvordan bliver det? Det bliver mega fedt. Ja. Jeg regner med, at vi skal over vinde en kamp, og så skal vi hygge os bagefter. Så jeg glæder mig til at sætte et rigtig, rigtig godt punktum på den her sæson. Sidste kamp i morgen. Slutter du af med topscore-titlen? Det håber jeg selvfølgelig. Eller i hvert fald, vi får 3 point. Ja. Men jeg vil også lige sige, at jeg glæder mig til at se Bøges statue hernede på Endetribunen. Det har der været gået nogle rygter om, så jeg vil gerne give topscorerprisen væk, hvis der bliver hejst en statue af Bøge. Martin Mikkelsen. Hvorfor er det langhåret rød? Nej, det var sådan lidt mere praktiske årsager. Jeg tror, jeg er blevet træt af at det fløj alle steder og have det i øjnene og elastikker og hårbånd, og når jeg skulle spille fodbold. Så jeg trængte til noget luft, også til hovedbunden. Så det var en god beslutning. Ja. Hvis du scorer i morgen, får vi så et kys at se igen? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg, vi gemmer lidt væk for den her gang. Det er godt. Synes du, at FCK's Adidas-bold er god? Jeg synes, det er en fantastisk bold, den Adidas-bold her. Det ligger ikke skjul på. Det forlydende, de går over på et Select. De har lavet en ny model her til næste år. Vi har faktisk trænet en lille smule med den. Så den minder lidt om. Så det er fint. Du spiller vores sidste kamp i morgen for Hobro IK og slutter af i Parken. Hvordan bliver det? Det bliver vemodigt. Det bliver en speciel dag, men også en rigtig fed dag, som jeg ikke er i tvivl om, jeg vil huske resten af mit liv. Så det er fedt, og forlydende går jo også på, at der kommer utrolig mange mennesker fra Hobro over og bakker os op, og det glæder vi os sindssygt meget til. Sidste gang vi var i Parken, der opdagede vi, at de havde en jacuzzi inde i omklædningsrummet. Ja. Har du et badedyr med dig ind i morgen, ligesom FCK-fansene? Et badedyr? Det kan da godt være, at jeg tager et badedyr med i morgen. Det kunne da være ret sjovt efter kampen. Ja. Hvorfor det tror du, det bliver så? Det bliver... sgu ikke en krokodille eller sådan noget. Lars! Hvad bliver resultatet af kampen i morgen? Det bliver 0-1. 0-1. Hvem tror du, der scorer? Det gør topscorer Mads Vilsom. I orden. Sidste gang vi var i Parken, der holdt du 0. Gør du det igen i morgen? Ja, det gør jeg. Michael Kryger. Hvis vi vinder i morgen, ryger skægget så? Nej, det gør det ikke. Er du sikker? Ja, 100% sikker. Hvorfor ikke? Jeg kan godt lide mit skæg. Er det ikke på tide, det kommer af? Jeg lader håret gro til gengæld, hvis vi vinder. Er du til det, P? P! P! Sølvfest i Parken. Hvor mange anholdelser bliver det til efter kampen? Jeg tror vores fans går helt amok efter en 2-0 sejr, så jeg tror sgu ikke, der kommer noget anholdt for Hobro. De opfører sig altid ordentligt, så det glæder vi os til. Ja, nu har vi spillet 32 kampe i Superligaen, og hvordan synes du, din egen præstation har været? Jamen, den har været rigtig god. Den kunne ikke være bedre. Der er jo en grund til, at vi har den her succes. Og du mener, at det er dig, der står for succesen, eller slet ikke Jonas, eller nogen træner? Nej, jeg synes, det er hele holdet, og holdet bag holdet og det hele. Ja. Jeg tror... Helt fra pressen af og opad i hierarkiet. Parken i morgen. Er der ikke så stor pres på, når det er i Parken? Ja, vi vil gerne slutte ordentligt af jo, så der er altid et kæmpe pres. Også på holdlederne? Især på holdlederne. Hvad tror du, den bliver i morgen? Jeg tror, den bliver 1-2 til os.